Nå, er du klar? Goddag, og velkommen til endnu en gang Stop dig selv. Lige præcis. Det her, det er Rune. Og det er det, Anders. Det er korrekt. Og i dag har jeg sådan lidt valgt, hvad vi skal snakke om. Og det, jeg synes, der skal stoppe sig selv i dag, det er ikke en person. Det er ligesom et koncept, der er ved at ske. Og konceptet, før jeg siger det, så skal vi lige åbne den her taske. Rune, er du klar til at åbne den? Nu har jeg fucking taget rekvisitter med. Nu er det ikke kun dig. Så vi har lige en taske her, og vi har et keyboard. Vi har en eller anden dimmerlemmer til noget fly. Vi har en seriel, en eller anden port. Vi har et keyboard. Hvad fanden skal vi snakke om? Vi har en iPod. Vi har en hacket Juniper-router. Vi har noget RAM og en mikroprocessor. Også en minidisc-afspiller. Og jeg har en notebook. Men det er faktisk ingen af de ting, som er vigtige, og nogle netværks ethernet-kabler. Det, der er vigtigt, det er den her, Rune. Så nu skal du lige tage brillerne af. Så nu tager vi den på. Og vi skal tage den på synkron, fordi jeg laver sådan en eller anden effekt, og så skælder der noget vildt. Så vi tager den på. Synkron, er du klar? 3, 2, 1. Nu. Det, der skal stoppe sig selv, det er det cyberpunk-dystopia, vi er på vej ind i, eller lever i for tiden. Fordi mig og Rune, vi er generation X, og vi er ligesom vokset op, da cyberpunk havde sin storhedstid. Der er stor diskussion om, hvornår cyberpunk er, og måske også hvad cyberpunk er, men for lige at jeg ligesom kommer ind på det, så cyberpunk er ligesom en revolution. Det er til alle mifferne. Det var pokkers. Cyberpunk er en revolution, der startede inden for den litterære science fiction genre, hvor der var nogle forfattere, der var sådan lidt trætte af, at alt skulle være pænt og så videre, så de tog fat i nogle forgængere som Philip K. Dick og andre, og ligesom tog de mere grumme aspekter af cyberpunk, og så kørte de det bare helt ud og blandede det sådan med elementer af kommercialisme og så også, ja, som sagt, der er et punk-element. Altså cyber, det er græsk, kyber betyder vist nok styre, og punk, det er jo bare ligesom punk-elementet, ikke? Men det, lad os lige sådan også lige komme ind på, hvad er cyberpunk, fordi det er mange ting, men essentielt er det nogle ret simple ting. Det handler om, i cyberpunk, der er computer og informationsnetværker, det er bare, det er alt. Det er fundamentet for det samfund, som et cyberpunk-univers ofte foregår i. Så handler det også om, at kapitalismen er fuldstændig overophedet og kontrollerer, den styrer ud over. Overvågning. Den der, der er en registrering af overvågning, og det er blevet sådan en elektronisk diktaturstat af kapitalistiske interesser. Og sådan lige præcis. Altså firmaer, kæmpe multinationale firmaer, styrer mere samfundet, end diverse regeringer gør. Og det der cyberpunk-ting, det var altså ikke ment som en drejebog. Nej, nu kommer vi lidt ind på det. Når I ligesom hører de her ting, så kan I godt høre, hvor vi er på vej hen, eller hvor jeg er på vej hen i hvert fald. Og jeg tror, Rune måske i den her omgang er lidt på samme side som mig. Det er bare, at vi er der nu. Altså dengang, da mig og Rune voksede op, der var det sådan, okay, jeg startede med at møde det i form af rollespil. Og jeg spillede et rollespil, der hedder Shadowrun, og ja, Shadowrun er det overlegne cyberpunk tabletop rollespil. Meget bedre end Cyberpunk. Meget bedre end Cyberpunk 2020, som undskyld er Talsorian Games, men jeres spil var ikke godt. Og 2020, det er altså 2 år siden. Ja, det er 2 år siden, ja, undskyld. Ja. Og så prøvede de igen at blive det med 2077. Det gik ikke. Det var også noget lort. Undskyld, CD Projekt Red. Så alt i alt, Shadowrun, FASA havde lavet det bedste tabletop. Og så vil jeg med, der er magi med. Og jeg ved godt, at William Gibson, han havde det, men William Gibson, han whatever. Men altså, det der bare er med Cyberpunk, det er bare, at vi voksede op med det og tænkte, wow, da vi var teenager, og tænkte, det kunne være fedt at leve i det her univers, hvor man var den her hacker, der skulle kæmpe mod de her korrupte kapitalistiske firmaer, og man var jeg styrer min drone. Lige præcis, og alt det her, og nu lever vi bare i det. nu vores information bliver solgt til højre og venstre, multinationale firmaer kontrollerer verden mere og mere, og ja, det hele er bare sådan, det er ikke så godt det her. Og det der også var en ting ved Cyberpunk, som det virkelig forudsede, en af de elementer, der er i Cyberpunk, det er bare, i Cyberpunk, der tager du ikke bare en telefon. Du tager din Samsung Mark II, et eller andet telefon. Det er meget, meget vigtigt branding.
Og image er ekstremt vigtigt i Cyberpunk. Og hvad gør vi i dag? Vi hører folk, der siger, men det er jo ikke fordi, jeg tager min telefon. Folk siger i dag, jeg tager min iPhone, eller jeg tager min Samsung, eller et eller andet. Altså, de ting, som var en del af den der litterære genre, det er bare blevet virkelighed nu. Og for os, Generation X, som voksede op med, da det var fiktion, der det var sådan, det er ikke så sjovt længere, det her. Det er ikke lige så sjovt at leve i, som det var at forestille sig. Nej, det er det. Når man ligesom konsekvent frit bare var en eller anden hacker med en kæmpe pistol, der løb rundt i San Francisco og blastede corporations og hackede deres mainframes, så var det fedt. Men når man bare en eller anden bums i Danmark, der skal bruge sit NemID og bare er blevet til information på alle ledere kanter, både for regeringen og for firmaer, så... Og når der kører en eller anden hackerkrig, og metroen pludselig ikke kører på grund af det, eller hvad det nu er. Så nej, det cyberpunk-dystopia, vi sådan lever i nu, og kommer til at leve mere i, det må sgu gerne, det må gerne stoppe sig selv. Og vi har ikke i hvert fald dystopidelen. Vi har ikke engang de fede dele af cyberpunk, fordi en del af cyberpunk-genren var også, at man kunne sådan bygge på sin krop med de her... Man kunne sætte elektronik ind i kroppen. Vi er på vej derhen, men så er det bare, hvor sjovt bliver det så, hvis man så har en hel flok af russiske hacker, der hacker men det var sådan i Cyberpunk, der var sådan, det var fedt, og så fik man hugget sin arm af og sat en robotarm eller en cybernetic arm på, og så bla bla bla. Og den har en indbygget shotgun og en flammekaster, og den kan diagnose og lave kaffe. Og alle de der sjove ting har vi ikke engang. Vi har det er vi. Det er der nogen, der siger. Men vi har et altomfattende internet, som bare ikke er frit. Det er ikke lige så frit, som du tror. Og selvom folk snakker om Web 3.0, som kommer til at blive frit, glem det. Glem det. Der sidder nogle store spillere på det her internetmarked, og der er et udtryk. Der er et udtryk fra 90'erne, som jeg holdt fat i, og det er information wants to be free. Det var hackernes slagord dengang i 90'erne, og det er ligesom død hen nu, hvor hackere bare er folk, der sidder og går ind på din bankkonto og læser dine penge. Men der er stadig anonymous og sådan noget. Ja, men information wants to be free, det synes jeg, I skal huske. Din information, det er vigtigt, og det vil gerne være tilgængeligt, og det skal være frit. Der er ikke nogen, der skal kontrollere information, hverken din eller andet information. Og alligevel sådan noget som Snowden og alle andre, de bliver gjort til kriminelle, når de så frigiver. Det er nemlig det. Tænk på dem, der burde være. Tænk på dem, der frigiver information, de bliver skurken i dag. Hvorfor tror du det? Hvorfor tror du, den her video bliver lukket ned af regeringen og corporation? Hvorfor bliver døren sparket ind? Ja, lige præcis. Jeg hører det på gaden. Ja, roligt. Nå, nej. Cyberpunk-dystopier i den virkelige verden skal stoppe sig selv. Det skal de. Og dem, der prøver at gøre vores virkelighed til et cyberpunk-dystopi, de skal også stoppe sig selv. De skal i allerhøjeste grad stoppe sig selv. Der er nogle folk derude, der virkelig prøver at kontrollere dig og dit information. Så ja. Har du noget sådan at tilføje? Jeg siger, at det er 1984 med det der konstante overvågningssamfund, Big Brother og sådan noget. Det tænker over, hvor meget du bruger din telefon, hvor meget du lader den have placeringer, og hvor meget du gider tjekke ind rundt omkring, hvor meget du gider slæve rundt på den der telefon i lommen. Den kan vi lige hurtigt tage med ind over vinklen. Hvis du endelig skal lave et eller andet dumt, et eller andet ekstra legalt, så tager du aldrig din telefon med. Aldrig. Og du skal ikke slukke for den og tage den med, eller du skal aldrig tage din telefon med, hvis du har en eller anden idé om, nu skal jeg være smart. Glem det. Og det jeg opfordrer ikke til noget. Det vil jeg heller ikke have på mig, men jeg siger bare, lad være med at tage din telefon, hvis du skal lave noget dumt. Du skal helst lægge den i din kærestes taske, så hun går rundt med den et eller andet sted på strøget, mens du løber rundt et eller andet sted og laver ulovligheder. Lige præcis. Så kan du sige, jeg var med på strøget. Men lad os runde af. Så jeg synes, vi skal runde af med... skal vi lave sådan en Matrix-ting, og så kan jeg lave noget i videoen bagefter? Det kan være. Okay. Vi er helt vildt. Ja, I må have det godt.